I forbindelse med vores uddannelse som bygningskonstruktør har vi i faget videnskabsteori haft til opgave at fortælle om, hvem den store franske filosof René Descartes var. René Descartes, født i 1596 i det nordlige Frankrig, død i 1650. Han er søn af adelige forældre og derfor gået på jesuiterskolen i 10 år for at studere skolastik. En uddannelse med politiske, sociale, økonomiske og filosofiske anskuelser. Efter hans skolegang var han en dag i tvivl om det, han havde lært, egentlig var sandt. Hans søgen efter sandhed gjorde, at han udtænkte en metode til at finde rigtige sandheder. For der er nemlig flere. Nummer 1. Find et sikkert startsted, som ikke kan betvivles. Nummer 2. Split problemet op i så mange dele som muligt. Nummer 3. Arbejd ud fra det simple til det komplekse. Og nummer 4. Vid, hvor du er i processen. Man kan uden overdrivelse kalde ham for den moderne filosofis fader og den første store systembygger, for hans fremgangsmåde er standard i de fleste videnskaber i dag. Hans startpunkt var cogito ergo sum, som betyder, jeg tænker, derfor er jeg. Og med det fik han lavet en systematisk vidensopbygning, som han brugte flittigt i sit daglige virke.